Det var stadig tidlig morgen, da man hørte et råb i lejren. Løbere kom for at melde, at en hær af dværge var kommet rundt om bjergets østlige udløber, og nu var på hastig fremrykning mod dal. Dejen var kommet. Alle hans folk var klædt i ringbrynjer af stål, der nåede ned til knæene, og benene var dækket af strømper af fint, bøjeligt metal. Kun dejens folk kendte hemmeligheden ved deres tilvirkning. I kamp håndterede de tunge, toskaftede hakker, men de havde også alle sammen et kortbredt sværd ved deres side, og et rundt skjold slynget om på ryggen. Deres huer var af jern, de havde jernsko, og deres ansigter var barske. De gjorde holdt mellem floden og den østlige udløber, men nogen af den fortsatte, gik over floden og nærmede sig lejren. Der lagde de deres våben og rakte hænderne i vejret som tegn på fred. Bart gik ud til dem, og Bilbo gik med ham. Vi kommer fra dejen, nejens søn, sagde de, da de blev spurgt. Vi er på hastig march til vores slægtninge i bjerget, for vi har hørt, at det gamle kongedømme skal være blevet genoprettet. Men hvem er I, der ligger som fjender på sletten foran befæstede mure? På det høflige og noget højtidelige sprog, man bruger ved den slags lejligheder, betyder det simpelthen, her har I ikke noget at gøre, vi skal videre, flytte jer, eller vi vil kæmpe mod jer. Bart nægtede naturligvis at give dværgene tilladelse til at gå lige mod bjerget. Han var fast besluttet på at vente til guldet og sølvet var blevet udvekslet med kongestenen, for han regnede ikke med, at det ville ske, når først fæstningen var bemandet med en hær, der var så stor og krigerisk. Tåber, lo han, sådan at komme neden for bjergarmen. Der ligger mange af vores bueskytter og spydkaster gemt i bjergene til højre. Lad os nu angribe dem fra begge sider, inden de har nået at hvile ud. Men elverkongen sagde, jeg vil tøve længe, før jeg begynder denne krig om guld. Dværgene kan ikke komme forbi os, hvis vi ikke vil have det, eller foretage sig noget, som vi ikke lægger mærke til. Lad os stadig håbe på et eller andet, der kan bringe forsoning. Men han gjorde regning uden dværgene. De vidste, at kongestenen befandt sig i hænderne på de belejrende, og den tanke gav dem ingen ro. Pludselig, uden varsel, løb de fremad for at angribe. Buerne sang, og pilene vislede. Slaget var ved at komme i gang. Endnu pludseligere, og med forfærdende fart, lagde mørket sig over dem. Et vind og tordenvejr med en voldsom storm rullede frem og rumlede mod bjerget. Lynet oplyste dets tinde. Og neden under tordenen sås en anden slags mørkevirvle frem. Det kom ikke med vinden. Det kom fra nord, som en stor sky af fugle, der var så tæt, at intet lys øjnedes mellem vingerne. Holdt! Råbte Gandalf, som pludselig dukkede op og stod alene med løftede arme mellem de fremstormende dværge og de geleder, der ventede dem. Holdt! Råbte han med en stemme, der rullede som torden. Hans stav flammede som et lyn. Rædslen, der kommet over jer alle. Ak, den er kommet langt hurtigere, end jeg havde regnet med. Bjergtrollene er over jer. Bøl fra nord nærmer sig. Åh, dejen bøl, hvis far du selv dræbte i Moria. Se, flagermusene flyver over hans hær som en sky af græshopper. De rider på ulve, og der er varulve i deres følge. De blev alle overvældet af forbløffelse og forvirring. Mens Gandalf talte, blev mørket tættere. Dværgene stansede og stirrede på himlen. Elverfolkene råbte med mange stemmer. Kom, råbte Gandalf. Endnu er der tid til at lægge råd op. Lad dejen, nejens søn, komme hurtigt til os. Således begyndte et slag, som ingen havde ventet. Det kaldtes Femhæreslaget, og det var et ganske forfærdeligt slag. På den ene side stod bjergtrollene og de vilde ulve, og på den anden side stod elverfolk, mænd og dværge.
Lige siden den store bjergtrold i Tågebjergene var faldet, var bjergtrollens had vokset til raseri. I alle bjergene blev der smedet, og bjergtrolde blev bevæbnet. Så hørte de om Smaugs død, og nat efter nat ilede de gennem bjergene, og kom således til sidst pludselig ned fra nord, næsten i hælene på dagen. Bjergtrollene var alles fjender, og da de kom, blev alle andre stridigheder glemt. Gandalf, Bart og Dain gik sammen. Det var et forfærdeligt slag. Det var den frygteligste af alle Bilbos oplevelser, og den han fandt mest afskyelig dengang. Hvilket skal forstå sådan, at det var den han var mest stolt af og holdt mest af at huske længe efter, selvom han spillede en ganske ubetydelig rolle i den. Og jeg kan ikke komme udenom, at han ret hurtigt i hele historien tog ringen på og forsvandt ud af syne, selvom han vel ikke forsvandt fra enhver fare. Pludselig lød der et højt råb, og fra porten hørtes et trompetsignal. De havde glemt Thorin. En del af muren blev skubbet bort af løftestænger og faldt ned i dammen med et brag. Ud sprang kongen under bjerget, og hans kammerater fulgte ham. De var i blanke rustninger. Deres øjne skinnede rødt. Thorin svang sin økse med mægtige hug, og intet syntes at gøre ham noget. Kom til mig! Kom til mig, elver, folk og mænd! Kom til mig, åh, mine frænder! Råbte han, og hans stemme klang som et horn i dalen. Men snart blev angriberne selv angrebet, og de blev tvunget til at stille sig i en stor kreds, som vendte til alle sider og stod der, omgivet af bjergtrolde og ulve. Bilbo så på alt dette med stor bedrøvelse. Han havde stillet sig blandt elverfolkene på Ravnhøj, dels fordi der var flest mulighed for at flygte derfra, og dels fordi, hvis han skulle være med i den sidste desperate modstand, ville han i det store og hele helst forsvare elverkongen. Jeg må nok også fortælle, at Gandalf var der. Han sad på jorden, hensunken i dybe tanker. Måske forberedte han et sidste trolddomsudbrud før afslutningen. Det så ikke ud til, den var langt borte. Nu vil der ikke gå lang tid, før bjergtrollene råber porten, tænkte Bilbo. Og så bliver vi alle sammen dræbt, eller drevet ned og taget til fange. Jeg ville næsten hellere have, at gamle Smaug havde beholdt den ulykkelige skat, end at disse ondskabsfulde krabater skulle få fat i dem, og det skulle ende så galt for stakkels gamle Bombur og Balin, Fili og Kili og alle de andre, og for Bart og for søfolkene og for de mundre elverfolk. Åh, jeg er elendig. Jeg har hørt sange om mange slag, og jeg har altid forstået, at nederlag også kunne være ærefulde. Men jeg synes, det er så ægelt, for ikke at sige rystende, givet jeg var sluppet vel fra det.